Andrea var et år, da hun fik konstateret pompesygdom, og det vendte op og ned på familielivet. Og Odense Kommune og Rigshospitalet blev en fuldstændig fast del af vores liv derfra. Mistanken opstod, fordi Andrea ikke kunne støtte på sine ben, og fordi hun rullede rundt i stedet for at rejse sig op og stå på sine ben. Og derfor så fik vi hende undersøgt, først af en fysioterapeut og ret hurtigt efter en børnelæge, som kunne fortælle os, at der var noget alvorligt galt med Andrea, men hun kunne ikke sige, hvad det var. Og efter 2 måneders udredning kunne de så fortælle os, at hun havde Pompes sygdom. Det første år, det var bare kaotisk. Kaotisk, komplekst, stressende, bekymrende. Ja. Der blev hyret fysioterapeuter, og vi skulle finde ud af med tabt arbejdsfortjeneste, og vi skulle finde ud af behandlinger med riget, kontroller med hjerte og med lunger og vejrtrækning. Og i den dialog var der jo også hele det der perspektiv i, hvor galt kan det i virkeligheden gå? Skal vi bygge vores hus om? Kan jeg huske, det var også en tanke. Altså hvis Andrea kommer til at sidde i kørestol, der var rigtig, rigtig mange ting oven i hinanden der. Og så var der mødet med systemet. Ikke? Amalie har gjort rigtig, rigtig meget for at passe på Andrea. Og det har altid været sådan, at når sygdommen var blev en forklaring på noget, så har Amalie stort set altid anerkendt næsten, hvad det måtte være. Der har været nogle små, helt naturlige sammenstød, ikke? Hvor Amalie hun nogle gange ligesom stillede spørgsmål og sagde, hvorfor kan Andrea ikke, hvorfor skal jeg lige være den, der rydder op nu? Eller sådan, ikke? Men det kan tælles på en hånd, måske. Ikke? Så for Amalie er det blevet en almindelig virkelighed, og de bekymringer, der har været omkring det løbende, det har vi snakket om, vil jeg sige. Ej, jeg synes, du er så flot på det her billede. Ja, der er også et andet, men det er sådan, det jeg føler, det er live, eller jeg føler, man kan fornemme stemningen i det her billede. Ja, nej, det var virkelig det sidste. Så jeg har levet med mange voldsomme ting, så det har også gjort mig lidt, altså det har ligesom rustet mig til livet på en eller anden måde. Når man har været igennem sådan nogle ting sammen, så er man også, så bliver man jo også tætte. Vi har fundet en rytme og en god måde at være sammen på, og en hverdag, som i høj grad både rummer Andreas sygdom, men også alle de andre gode ting, der er i at være teenager for både Andrea og Amalies vedkommende. Ikke? Jeg har selv altid tænkt, at der skal være tid. Altså, der skal være tid og rum på en eller anden måde. Vi skal ikke fylde vores liv op med alt muligt. Fordi der skal være et space hver dag til samtale og snak og humor, jokes, leg, hygge.